How's it going? Okay, jeg har nok lige postet en anden vlog, eller hvad man kan kalde det. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil kalde det. Men, okay, 2 sekunder. Okay, men jeg var nok lidt en mærkelig bitchy og whiny. Nej, men jeg bitchy whiny et par gange. Og det, jeg skal nok, når jeg bliver lidt mere sådan udlært, hvis man kan kalde det i det, så skal jeg nok gøre sådan, at det ikke lyder så lort, når jeg taler. Jeg ikke bare lige så men så det vil jeg bare lige sige. Og så var der noget mere. Hvis I ser på mig og tænker på, som hvis I ser sådan nogle Tabasco, sådan nogle, eller PewDiePie, så kan det godt være, fordi at jeg laver mange ting, som de gør. Altså sådan noget, jeg har fået ind i hovedet at gøre det som dem sådan. Fordi at de er mega fede. Og jeg lægger nok et link til deres accounts lige dernede. Dernede. Der. Eller hvad hedder det? Jeg skulle ikke finde ud af, hvad for en vej. Noget der. Men så de er virkelig fede. I burde tjekke dem ud, hvis I ikke har set dem før. Og ligesom i sidste video, hvis det er første gang, hvis I ikke har set den anden video nu, så vil jeg lige spørge om I godt kunne gøre det. Og like den her og den anden. Og subscribe, som er pisse, fordi den er ikke gul mere. Eller langt til sådan sidst den var gul. Men og har der mærke til på YouTube, den røde thumbs down animation, den er der ikke mere. Der viser kun nogle gange, hvor der står simpelthen negative, eller hvad kan det hedder, negative votes. Og så den er der ikke mere. De har ændret alt for meget, som logoet. Jeg savner virkelig meget logoet, fordi at jeg tror altid, jeg er på en mærkelig side. Men og på grund af mit ADHD, så kommer jeg nok til, at hvis jeg snakker om et eller andet, så kommer jeg til at snakke om noget helt andet. Sorte snak, eller hvad man I vil kalde det. Og jeg må nok ikke gøre den længere, fordi det her var bare en lille meddelelse, som jeg ikke kan se. Og så er det ADHD. Burde han til Svendborg. ADHD. Men så post en comment, like, subscribe til mig. Og sige, hvad I vil have mig til at gøre. Om jeg skal en eller anden challenge. Eller sådan noget. Jeg vil se mere til min hunde. Mega sød hunde. Halv chef og halv labrador. Begge to. Det er moren. Molly. Og det der datteren af den der Leica. Ja, det ja, okay. Men jeg skal nok ikke gøre det længere. Farvel YouTube.